Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lige over til Alex og lige finde ud af, hvad det lige hun har styr på. Jeg har lige snakket med hende hurtigt. Og det var godt ikke så det. Fordi det var sådan nogle western teknikker og sådan nogle... Ja, det var sådan det var ret lige meget. Hun fortalte bare om, at der var mange skoler. Det var sådan noget, ja, det var sådan noget, ja, det gider jeg ikke. Men, Alex, hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Ups, der er kommet en ny ting i bonusshoppen. Bare lige, så man ved det. Hvis du tænker, jeg fik ikke den der midnatsgalance for gul. Eller hvis du ikke har startet af, det minder meget om hinanden. Den her er bare lidt mere grå, og den er gul. Så ja. Lad os finde ud af, hvor det er. Ej, det er en svilelse af din hest, der er en sjælde, starter fra en pizza. Se efter Rhino og hendes seks snakes, så starter din hjem. Vi kan blive til. Okay, så lad os ride derovre. Hvorfor redder den her vej? Det ved jeg ikke. Jeg føler bare for, at pizza ligger sådan den vej. Ja, den ligger den vej. Hvorfor faktisk den her vej for at komme derovre? Ja, det gav ikke nogen mening, men vi ses derovre. Okay, vi er ved at være. Vi er... Daddy, jeg kan se dem. Jeg kan se Nix. Jeg kan bryde lige der. En Rainium. Jeg ved ikke, hvad man skal udtale det. Rainium? Ja. Så du er interesseret i at lære at ride, som drider ned på Jorvik? Jeg tilbyder dig ikke sjælderidningstimer endnu. Men jeg leder efter kommende elever, som går op i styrke. Til båndet, deres, ja, godt blive styrket båndet til hesten, dem og bla. Sørg for, at du rider på en hest, som du har brug for at træne. Kæmpe før løbet, så vil dig det eneste betydende give dig en stor erfaringsboost. Skal vi begynde, unge rytter? What? Yeah! Yes! Jeg elsker det. This is my dream come true. Jeg tror aldrig, jeg skulle se så meget hekse XP til en hest. Altså, hvad kan jeg drømme om? Altså, jeg skal lige med min new account her, og lige sådan lige... Her, hest. Hvis jeg kan tage den, det skal jeg ind i dag. Åh, var det så luksus det her, seriøst. Var det, 1500? 1500 XP. Der er en af mine venner. Hun skal også træne det her 1500 XP løb, som er på vildt. Men hør her. Det er ikke det eneste, der er. Der er også noget meget vildere. Meget, meget vildere. Eller ikke så meget vildere. Okay, 1500 XP. Det er sgu noget af det vildeste. Men der er også kommet et nyt underlag. Jeg ved ikke om der er også kommet et nyt sadel. Men underlag. Sadelunderlag. Hvad hedder det? Jeg er nogen hest ikke færd. Så det erklærer jeg lige. Det beklærer jeg og erklærer jer. På grund af, jeg ved ikke hvad jeg siger. Hvis jeg siger noget, som kan jeg sige. Så måske siger jeg det forkert. Hvad? Hold da. Man skal aldrig gå ind i friends. Don't go in friends zone. Never have friends. Do not have friends. Nå, men ja. Endda bedst resultat. Okay, er det ens velsignelse? Giv mig en god velsignelse. For det her, det er jo kun godt. Du har fået gløden. Det er tydeligt, at der er start i jo. Betyder meget for dig. Og Ardeen har belønnet din kærlighed med masser af erfaring til din betroede ven. Find mig i morgen og start jo. Hvilken hest vil du træne, kan modtage en medicinelse med erfaring? Det var ikke så meget. Jeg forventede, at jeg sådan kom sådan i level 13 og 12. Jeg forventede, at jeg fik sådan et BOOF! Skud. Det der, det er sådan, det er fint, men altså sådan, jeg føler bare, for jeg gerne vil have mere. Jeg vil have flere løb.
jeg skal have et løb mere. Så Stardew og mig, vi skal have et løb mere. Så jeg tror, vi skal til at job eksamen. Der er der i hvert fald to løb, jeg kender. Og måske det kommer det ekstra. Der kan der måske komme derop. Jeg gætter på, at det kommer derop. Eller måske helt op. Okay, lad os bare komme derovre. Oh my god, jeg kan allerede se det. Jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal starte her. Men jeg tænker, nu har vi... Åh, det var lige lig. Lad os kigge her. Så vi har ligesom Jobbix Arena, som er en indbygget med, at man kan se dem, der er derinde udefra. Men kan man se dem, når man er derinde selv? Okay. Så det er fordi, der er bare noget på et tidspunkt, men okay, man kan ikke se andre rundt om. Eller er der bare ingen andre? Okay, der er nogen. Og hvis der går vi væk, så er de væk. Okay, jeg laver noget synkronrydning. Okay. Ignorerede mig lige? Okay, jeg skal nok gå, Josefine, jeg skal nok gå. Godt. Og så har vi det her. Det er det vigtigste. Det er seriøst det vigtigste med det hele. Det er dem, der styler. Det er dem, der styler. Det er bare sådan spurgt. Så har vi den her butik, og jeg har jo, oh my god, jeg har jo stærkhønsene fyldt op med stærkhønse. Så jeg kommer ikke til at købe det her. Det kommer jeg ikke til. Ellers så skal jeg godt nok mega meget i gang med at træne, hvis jeg skal have noget af det her. Jeg har noget, jeg har det her, fordi jeg synes, det bliver alt godt. Jeg har det her. Men jeg burde få fat på det. Det er jo så lige det. Ja. Det er jo så lige det. Okay. Er der noget løb her? Er der noget løb? Joanna? Nej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke fortælle for net. Jeg forventer, at der er noget løb. Okay. Er der noget her? Okay, jeg vil gerne have et løb. Er der noget løb? Nå, nu bliver jeg skuffet, hvis der ikke er nogen løb. Hvis ikke engang dig, Baba. Oh my god, Baba, jeg gider ikke, at det er en dumme løb, hvis det skal være sådan, okay? Jeg gider ikke at gøre det så. Men hvad med dig? Nej, jeg vil ikke give foder. Malkørende, de gider sgu heller ikke. Hestetræner, der gider jeg heller ikke. Er der ikke noget? Så, ærligt talt. Det eneste gode ved åben hus i Jorvik, det er, at det her udstyr herinde, det ser vi. Og det er kun, og nu vi ser det, så det er det eneste. Det trælse er, at babberne er slikker sig, som jeg er med i. Oh my god, det her er frygtsigt. Åben i lang tid, har jeg ikke det? Oh my god. Det lægger jeg ikke mærke til, altid åben rygsæk. At vi kan ikke løse synkronridning herinde. Men altså, jeg er jo ridelærer, og nu vil jeg bevise mit værd, okay? Jeg vil bevise mit værd. Så nu vil jeg lave noget synkronridning. Noget beautiful synkronridning.